Hej så, Bumle! Støttefest 5. juni, Banjos. Kan I komme og spille? Det er jo fars dag, sådan noget, du ved ikke. Altså, ungerne de bliver sgu lidt trætte af, at jeg skal afsted. Prøv at høre. Der er så mange mennesker, der vil blive glade. Jeg vil gøre hvad som helst. Jeg vil gøre alt. Jeg vil gøre alt. Hvad som helst, siger du? Næsten, ja. Jeg offrer mig. Måske jeg har en idé. Banjo, det er fordi, ja, jeg har det med mausen. Det er jo tykke mennesker, de kan jo også få tynd mave, som man siger. Kan du lige holde øje med børnene? De skal lige ned og hente noget toiletpapir. Jo. Det tager lige 20 minutter max, så er vi klar. Camilla, kom. Du kan bare lige, det er Luna og Bertil, bare... Ja, de er rigtig søde. Ja. Jeg gider ikke. Og husk lige at kigge efter marsvinen også, og hunden, og fiskene også. Ej, vi kommer lige om 10 Ja, minutter. det tager 20 minutter. Max, så er vi her igen. Hej. Så, kom så. Nu skal vi væk. Vi har chancen. For første gang skal vi på hotel. Det er ikke... Skynd dig. Skynd dig. Hvad så, unger? Halleluja. Det bliver så godt. Banjo, kan vi ikke spille fodbold? Nej. Banjo, kan vi ikke se en film? Nej. Slap af. Må jeg så gerne få chips? Nej, du må ikke få chips. Banjo, skal vi lægge arm? Jeg er dårlig ryg. Vi vil have pizza. Vi vil have pizza. Vi vil have pizza. Banjo, kan vi ikke købe en pizza? Prøv at høre her. Kom med mig her. Prøv at se herude. Ja, der er et toilet. Ja, kom ud og kig. Prøv at høre her. Prøv lige at kigge ud af vinduet. Kæft, møgunger, mand. Man må ofre sig. Glem det! Glem det! Ja, Susie, tak fordi du lukkede mig ind i dit dejlige hus.